Når du skal lave værelser, skal du have gang i den grønne farveblyant og noget sort til at skrive ovenpå det med. Her kan du købe mange af de samme ting, som man kan købe i stuen. Men derudover er der også en seng, man kan købe. Mange af tingene er ret dyre, og du kan indrette dit værelse, som du vil. Generelt er det en god idé med måske en lille sofa, måske på 2 kvadratmeter, så man køber 2 af dem her. Mit værelse vil jeg gerne, der jeg har faktisk plads til 1, 2, 3 værelser i hvert fald. Jeg tror, jeg laver lidt her på det her. Det var også en sofa, jeg lige vil starte med. Den hedder SOF. Jeg tror, jeg lægger den sådan herop. Nu har jeg købt 2 af. Og så skal man så huske, at når man køber 2 af dem, så er det jo 2 af det der, man skal betale. Så vil jeg egentlig også gerne have et fjernsyn på mit værelse til 6.999. Det hedder TV, så det skriver jeg ind. Det skal være over for sofaen herover. Sådan. Så tænker jeg, at jeg skal have en seng. Hernede. En seng er så stor, den består af 2 firkanter. Koster 6.800 kroner. Og der kan man skrive SE på den ene firkant og NG på den anden. Jeg har min seng oppe i hjørnet, tænker jeg. Så jeg lægger den her op. Den er lidt vendt rundt, den her. 2 sekunder. Så vender vi den lige tilbage igen. Så er SE, og så var det NG på den anden. Der står min seng. Så vil jeg også gerne have et skrivebord. Det passer så godt til et værelse. Koster 1.499 og hedder SB. Så det sætter jeg også ind. Jeg skal have 2 af dem, så det bliver et lidt længere skrivebord end kun en meter. Jeg vil have det herover. Sådan. Så husker jeg selvfølgelig at skrive ned, at jeg har købt 2 af dem. Til 1.499. Jeg kunne også sætte andre ting ind, men jeg stopper her.